Ja, velkommen til dette webinar. Jeg har fornøjelsen af at byde velkommen. Jeg hedder Philip Sejns, og jeg arbejder som servicechef her i It's Learning. Og med mig har jeg også Philip Elberling, som er vores implementeringskonsulent. Det er simpelthen to gange Philip i dag. Og det her webinar, det er det femte i rækken, som vi kører her i de her uger, hvor skolerne er lukket. Og det er jo simpelthen en hjælp til at komme godt i gang med fjernundervisning i It's Learning. Og det er en Q&A-session, skal jeg sige her, og det vil sige, hvad betyder det så? Ja, det er, at I kan stille spørgsmål i chatten undervejs, og vi vil faktisk, jeg holder øje med chatten og samler spørgsmålene sammen i de emner, som I nu spørger ind til. Philip Elberling vil gennemgå nogle af funktionaliteterne i vores læringsplatform. Og I kan også stille spørgsmål til allersidst. Der åbner vi op for mikrofonerne. Men indtil videre, der er I muted, sådan at det kun er os, I kan høre. Sidste gang, der talte vi en del om, hvordan man kommunikerer ud til eleverne for at sætte aktiviteterne i gang. Og vi talte også lidt om, hvordan man får planlagt sin undervisning, kommer godt i gang med sine undervisningsplaner, hvilke aktiviteter, hvilke værktøjer man har der i den sammenhæng. Og vi fortæller også lige lidt kort om, hvordan man præsenterer det for eleverne. Det kommer vi lidt mere ind på i dag. Derudover talte vi også sidste gang om, hvordan man bruger lyd og hvordan man bruger video i sin undervisning. Og vigtigst af alt også, hvordan man følger op på de undervisningsplaner, som man laver. Den her seance kommer til at vare cirka en times tid. Derudover der kan I finde et materiale på vores hjemmeside efterfølgende, hvis I vil vide mere. Så over til dig, Elberling. Ja, tak. I de her coronatider, så er vores fokus selvfølgelig på nogle af de ting, som er gode at kunne i kommunikationen med eleverne, og også hvordan de kan arbejde mere selvstændigt. Der er noget af det, som i det her forløb, som hvor vi lige vil repetere lidt, men i modsætning til sidst, så vil jeg også den her gang have noget mere fokus på, hvordan eleverne kan arbejde selvstændigt med materiale. Jeg vil lige starte med lige at tage lidt omkring kommunikationen i platformen igen, fordi det er sådan en virkelig vigtig ting her. Så jeg skal lige dele min slides her et øjeblik. Det vi jo har i platformen, som er meget inspireret af de sociale medier, det er vores beskedsystem, Messenger-system. Og vi anbefaler også rigtig varmt den app, der følger med til It's Learning. Så at man får installeret It's Learnings app på telefonerne, opfordrer eleverne til at gøre det. Og så vælger den skole, man har, så vil man fremover meget effektivt kunne kommunikere med dem. Og det vil give push-notifikationer frem på forsiden. Alle vigtige beskeder giver push-notifikationer på forsiden af deres mobiltelefon. Og det gælder både Android og iPhone-telefoner. Så det er et rigtig effektivt værktøj. Og så er det så sådan, at når man logger på desktop-versionen, så op ved siden af ens navn, så har man det her Messenger-symbol, og det er designet rigtig meget, som det er på de sociale medier. Men som underviser har du nogle flere rettigheder, end man har som elev. Så som underviser, så kan jeg både skrive til et helt hold på en gang, og jeg kan også skrive til enkeltpersoner. Eleverne, de skal kunne navnene, så de vil skrive til. Så de kan ikke skrive til et helt hold ad gangen, så man ikke risikerer alt for meget spam. Skulle der være elever, der ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt i sådan en spam, i sådan en chatfunktion, så kan man godt blokere dem fra systemadministratorens side. Og man kan også anmelde beskeder, hvis der er nogen, der er upassende.
skal lige gerne videre her til den her. Det der så også er i det, det er, at laver man opgaver, så vil den automatisk give notifikationer om, at der er opgaver tilgængelige, altså besvarelser tilgængelige. Så det vil sige, at det øjeblik, man har lavet feedback på og givet til eleverne, så vil den automatisk give eleverne besked om, at nu er feedbacken klar til dem, så de behøver ikke at spørge til det hele tiden. Hvis man har lavet opgaver med deadline på, og de har overskrevet deadline, så kan man med få klik sende dem en reminder til det. Og hvis de arbejder med gruppeopgaver, og det er jo oplagt at gøre det her også i den her forbindelse, så er der en chatfunktion, der knytter sig til gruppeopgaverne, hvor de kan skrive ind i her, og hvor de kan se historikken om, hvad de har aftalt i forhold til at besvare gruppeopgaver. Så det er også noget, jeg varmt kan anbefale, også i de her tider, hvor man kører fjernundervisning, at man kan altså sagtens lave gruppeopgaver, selvom man ikke er fysisk til stede. Og der kommer det her værktøj jo ind at være meget handigt i forhold til det. Fra systemadministrators side og fra administrationen i det hele taget, eller ledelse, der er det så muligt, at man også kan sende masse beskeder ud, så man kan gå ind og finde... den del af hierarkiet, altså den del af organisationen, man tilhører, og så bestemme, hvem vil man gerne sende beskeder ud til, så man eksempelvis kan sende beskeder ud til alle undervisere, der er i den del af skolen, eller til alle eleverne. Så der kan man styre det ret effektivt. Det er noget, de er glade for, især på de større skoleorganisationer, at der er mulighed for at kunne sende det her masse beskeder ud. Og det er altså no reply, så bruger man den her funktion, så bliver man ikke spammet med en hel masse spørgsmål tilbage igen. Det er envejs kommunikation, man kan bruge det her til. Men den, på samme måde vil den give push-notifikationer ud til mobiltelefoner og vise et lille symbol oppe i det. Og så er det jo så, at det virker jo rigtig effektivt, når det er på, når man downloader den her app på både tablets og smartphones. Men man kan altså også godt bruge smartphones og tablets uden at have downloadet appen. Og så vil It's Learning tilpasse sig skærmstørrelsen. Så den kan gå ind og se, hvad det er for en skærmstørrelse, og så tilpasse knapper og funktioner, så det passer til en mindre skærm. Så det er ret effektivt. I den forbindelse, så er det min erfaring, at det er en god idé, ikke bare at sige til eleverne, forresten der er den her app her, men simpelthen bede dem om alle sammen aktivt at få downloadet den, fordi så har man bare et lidt af kommunikationsværktøj. Ja, har du nogle spørgsmål, så du har samlet sammen indtil videre, Søren? Nej, ikke indtil videre. Nej, okay. Så går jeg lige videre i forhold til de her værktøjer, som der er. Det var også det er sådan lige en lille smule repetition sidst, for der var også nogen, som ikke var med sidst og så det. Der er jo en hel masse dedikerede didaktiske værktøjer i It's Learning. Og jeg skal ikke gennemgå dem alle sammen her. Det vil tage alt for lang tid. Hvis der er nogen, der har spørgsmål til sidst omkring den, så må de endelig komme frem. Jeg vil bare tage fat i nogle af dem. Men det, man bare skal huske på, eller det, vi ser tit, det er, at rigtig mange foretrækker at bruge Word eller PDF'er til opgavebeskrivelser, til undersøgelser og test osv. Og fungerer kun middelmådigt, når man bruger et værktøj, der egentlig ikke er tænkt til opgaver til at gøre det. Og det er lidt ærgerligt, fordi herinde i, der har vi nogle dedikerede værktøjer, som er særlig gode til, hvis det er en afleveringsopgave, at det er muligt at lave det som gruppeopgave, og det er muligt at lave det med forskellige feedbackformer, og det er nemmere at få overskud, hvem der har afleveret hvad, osv. Arbejdsopgave til dem, der til de ting, der ikke skal afleveres noget, og test osv. Og det der jo så også er i det, det er, når man bruger de her værktøjer aktivt i platformen, så vil det generere en masse data i platformen. Så og de data, de er tænkt til, at det er til rådighed for lærerne. Det er deres primære værktøj. Alle platforme, man bruger, genererer data. Så er der nogle gratis platforme, som jo er såkaldt gratis, men det, de jo lever af, det er netop dataerne. It's Learning er noget, man betaler for, og derfor så er dataen, det er skolens, og det er lærernes værktøj.
Så vores forretningsmodel, det er abonnement, og det er ikke data. Men vi har, men det bliver jo genereret alligevel, og vi stiller dem til rådighed, sådan så lærerne har mulighed for at følge elevernes faglige progression. Følge med i, hvem har afleveret opgaver, hvem har ikke, hvem har klikket på tingene, hvor lang tid bruger de, hvornår arbejder de typisk i platformen. Alle de her data stiller vi til rådighed for lærerne. Så er der nogen, der synes, at det er for meget overvågning, og der er heller ingen, der siger, at man skal bruge det, men vi stiller det til rådighed, så man kan bruge det, hvis man ønsker det som underviser. Så er det det her med, hvorfor ikke bare uploade Word-dokumenter? Det er jo rigtig ærgerligt, at man ikke får, hvis ikke man får det knyttet til en af de her værktøjer. Man kan godt stadigvæk bruge Word, og så knytte det til nogle af de eksisterende værktøjer, vi har i Edge Learning. Men ved at knytte det til nogle af de her aktive værktøjer, så kan Edge Learning også se, at det er en opgave, eller en test, eller hvad det er, og behandle det som sådan, og præsentere det for eleverne, og give en masse muligheder her. Så man kan godt bruge, det ene behøver ikke udelukke det andet, man skal bare sørge for at få knyttet sine Word-dokumenter til en opgave, sådan så, at, som vi ser her eksempelvis, at når en elev logger på, så kan de let se, jamen der ligger to opgaver til mig i den her uge, på dansk og to over historie. Det vil Edge Learning ikke kunne præsentere, hvis man blot uploader Word-dokumenter, men hvis man knytter det til et opgaveværktøj, så vil den præsentere det sådan her for eleverne. Og lige sådan, hvis vi skal have et overblik over, hvad er der, ligger der egentlig af opgaver, så kan jeg lidt få det her. Er der noget, jeg mangler for rettet? Og er der nogle elever, som eventuelt er faldet bagud, som ikke har fået set deres besvarelser? Så det er sådan nogle ting, der er fokus på, og det der selvfølgelig også er fokus på, det er at få rettet de her opgaver. Og når jeg snakker om opgaver, så husk på, det behøver ikke kun at være tekst. Altså, vi har selvfølgelig nogle værktøjer, der gør det nemt, når det er tekst. Men man kan altså også aflevere en opgave, hedder det, som en lydfil eller som en videofil. Er det tekstdokumenter, så har jeg mulighed for at kunne gå ind og lave noter inde i dokumenterne, enten det er Word eller PowerPoint, eller PDF'er. Og jeg kan have mulighed for at give feedback enten som tekst, som eksempler, eller jeg kan også selv give feedbacken som lyd- eller videofiler. Så jeg har en række muligheder her for at anvende den feedbackform, jeg godt kan lide. Jeg kan også give feedback i forhold til læringsmål og sætte nogle taksonomier på i min bedømmelse, i stedet for at bruge karakterer eller som supplement til karaktererne. Så der er rigtig mange muligheder her, og det er jo også nogle, vi har skabt, fordi Edge Learning er en international platform, der er rigtig mange lærere, der kommer med rigtig mange ønsker til, hvordan man hurtigt og nemt og med mange forskellige muligheder kan gennemgå og rette opgaver. Lige et eksempel på de opgaver, hvor man ikke lige kan aflevere noget, har vi det her arbejdsopgaveværktøj, hvor at man har en mulighed for at få en deltagerliste og markere, om opgaven den er fuldført, og hurtigere få øje på den måde på opgaver, som ikke er, eller få øje på elever, som ikke har fået besvaret de her opgaver, og ikke fået løst de her opgaver. Så det kan være, at de skal op til tavlen og lave en præsentation. Så kan jeg få markeret, hvem har egentlig været oppe, og hvem mangler til næste gang. Eller det kan være, at de skal ud på en eller anden lokation. Det kan være gymnastik eller musik eller noget, hvor de skal lave en aktivitet, og så har jeg muligheden for at markere her, hvem har egentlig lavet det, og hvem mangler, og hvordan gik det med dem. Så det er også et værktøj, som er velegnet til indskolingen. At det er sådan et læringsværktøj til ligesom at følge med i, hvordan det går med eleverne, og også henlede opmærksomheden sådan så til vikarer eksempelvis, at de også kan se, hvor langt er vi nået, og er der nogle elever, som mangler at lave den her øvelse. Det er også et værktøj, der kan være lettere til at fremhæve, om der er lektier for, hvor eleven selv kan markere, om de har læst den bog, man har bedt dem om, eller de kapitler, man har bedt om. Så man her kan som lærer markere med et flueben, det her det er en lektie, og sætte en deadline på, og så vil det blive meget synligt for eleverne. Her er en lektie, jeg skal løse. Ja. Elberling, ja. Kan jeg afbryde dig lige lidt her? Ja, det her? Kan du. Det kan du. Ja. Fordi nu er du inde og tale om opgaveværktøjet. Er det ikke sådan, det er? Ja. Der er lidt spørgsmål til dokumenter, altså når man er inde og arbejde med et dokument. Ja.
om man kan skrive videre i samme dokument som gruppe eller som medarbejder. Ja, altså man kan gøre det, at man knytter dokumentet til Office 365 eksempelvis. Og så kan man arbejde i et dokument, hvor det bliver ude i Office 365, enten i SharePoint eller i OneDrive. Så der har jeg nogle muligheder for her at bygge det op. Jeg skulle lige se, om jeg kunne finde noget eksempel på det her. Kan lige se, om jeg havde et eksempel på, hvordan det ser ud. Og på samme måde er der også nogen, der spørger til Google. Altså nu er det så lige Word-dokumenter, du sidder med Word Online. Ja. Så når jeg arbejder med opgaveværktøjet, afleveringsopgaveværktøjet eksempelvis, så har jeg muligheden her for at sige tilføj filer. Så kan jeg enten trække og slippe dokumenter direkte over i det felt, hvor der står tilføj filer. Men som I kan se, så kan jeg også gå ned og sige vælg OneDrive. Det kunne også være Office 365. Og så kan jeg forbinde et dokument, der ligger dertil. Og hvis man bruger Google, jamen, så kan jeg også forbinde til Google Drive. Det, det kræver her, det er, at It's Learning er blevet sat op til, at det ligesom er blevet, der er givet dem rettighed til, at It's Learning må snakke sammen med enten skolens Office 365 løsning eller skolens Google for Education løsning. Så har man en Google for Education aftale med Google der, så kan man forholdsvis enkelt med nogle flueben sætte det ind i It's Learning, at den skal have forbindet til skolens enten Office 365 eller Google løsning. Og så kan man altså forbinde dokumenter deri. Hvis det er Office 365, så kan man vælge, om man vil uploade, altså kopiere et dokument fra Office 365 eller OneDrive ind i It's Learning, så det laver en kopi af det. Hvis man vælger Google, så vil den altid linke til dokumentet. Så der vil forblive en kopi ude i Google Drive til det, så man kan arbejde kollaborativt med dokumenterne der. Ja. Ja, og det fungerer vel også på en tablet det her, hvis man sidder og laver det på en tablet. Er der nogen, der spørger til? Ja, det gør det. Altså der er de stort set de samme muligheder, når man bruger en tablet. Det kræver så, at hvis man har eksempelvis Office 365, så skal man have Office 365 installeret på tabletten også, for at det kan fungere. Ja, så er der nogen, der spørger til, om det er muligt at foretage plagiatkontrol, når man for eksempel har en elev, der har afleveret sådan en opgave her. Ja, det er det. Vi kan lige se, om vi kan lige få den til at scrolle ned her, så vil den vise eksempler på det. Så plagiatkontrollen, der har vi samarbejde med Urkund, og nu hedder det vist ikke EFRUS længere, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, de har skiftet navn, men de to største leverandører af plagiatkontrol har vi lavet samarbejde med. Så det er en tilføjelse, man skal have lavet, altså det vil sige, at skolen skal betale for en løsning med enten Urkund eller hedder de One Stop, eller nu kan jeg ikke lige huske, hvad det hedder, der har skiftet navn fra EFUS. Men de her to store udbydere af plagiatkontrol, dem skal man have et abonnement på også, for at det virker. Til gengæld så har man så fordelen af, at det vil tjekke både inde i platformen og ude, og også ude i alle mulige databaser, man ikke lige nødvendigvis kan google sig frem til. Så de er meget effektive, de her plagiatskontrol. Og det den så vil gøre, det er, at den vil vise, hvis der er plagiering på, så vil den først vise inde i It's Learning, at her er så mange procent plagiat på. Og så kan man så linke derfra og ud i eksempelvis Urkund og se, hvor kommer de data så fra. Hvor er det så, det er nålet fra. Ikke? Ja. Ja, så er der nogen, der spørger lidt til to ting. Det ene del er, hvordan præsenterer jeg det her for mine elever? Altså
For eksempel, hvis man sidder og arbejder i PowerPoint slides, så vil man jo så på en eller anden måde sende sine slides til eleverne. Men hvordan får man vist sit undervisningsplan for eleverne? Altså, ja. Nu har jeg stillet nogle opgaver, kan jeg samle det ja. Et sted? Det er et godt spørgsmål. Og her så vil jeg lige prøve at gå over og vise en live version af det her øjeblik. Det var det ene, og ja. Det andet det er lidt om man kan oprette et fag med nogle temaer i. Det er så lidt, hvordan man så er vi over i, hvordan man bruger platformen til at planlægge sin undervisning i. Vi kan lige starte med ja. Det. Det kan vi måske lige vælge vise bagefter. Ja. Ja, så I skulle gerne kunne se min browser her nu. Så når en elev logger ind på It's Learning, så vil de have det samme overblik som læreren her. Nu er det så læreren, der har logget ind. Vi kunne lige prøve at lave en visning af, hvordan det ser ud som elev her på startsiden. Kan vi se. Det driller lige. Så. Sådan der. Så når en elev logger ind, så har de altså et overblik over de fag, som de er tilmeldt. Og så kan de gå ind i de enkelte fag og se, hvad der er af henholdsvis opslag og hvad der måtte ligge af opgaver. Så her har læreren lagt materialet ind i en plan for i dag, så eleven bare kan trykke start og ryge direkte ind i undervisningsmaterialet for i dag, og så arbejde med det der. Og det kan altså både være PowerPoint-præsentationer, og det kan være opgaver osv., som ligger klar til eleven herinde i. Så både elev og lærer har et overblik over undervisningsplanlægningen og det materiale, der måtte ligge der. Men læreren kan jo så bestemme, hvad der skal være synligt af materiale for eleverne, og hvad der ikke skal være. Så jeg har selv undervist i en del år i platformen, og jeg synes, jeg havde det bedst med, at mine PowerPoint-præsentationer, de var skjulte, i hvert fald til at starte med, sådan så at det kun var mig, der kunne se dem, men jeg havde alligevel godt med, at de lå i It's Learning, fordi så havde jeg alt mit undervisningsmateriale samlet et sted, så skjulte det bare for eleverne i hvert fald, indtil jeg selv havde præsenteret dem for det, og så kunne der være andet materiale, jeg havde lagt klar til dem. Så det er en mulighed, jeg har her. Så det her overblik, det er både et, som lærerne har, og som eleverne har, og der er så bare den forskel, at lærerne kan styre, hvad eleverne skal se, og hvornår de skal se det. Ja, og ja. Så er der nogen, der spørger til, altså kan jeg oprette egne fag, altså for eksempel et tema, eller hvis jeg har et tværfagligt projekt? Ja, det er lidt forskelligt fra skole til skole, hvad man har af rettigheder. Så nu vil jeg lige gå over i en lærervisning her. Så på nogle skoler, der har lærerne rettighed til selv at gå op her i fag, og så trykke på plusset, og så oprette deres eget fag med et tværfagligt forløb i. Det er der rigtig mange, der gør. Der er også nogle skoler og organisationer, hvor de ligesom vedtager, at de har nogle superbrugere eller nogle administratorer, eller i hvert fald nogen, der har lidt flere rettigheder til at kunne styre det her med at få oprettet fag. Sådan så man henvender sig til sin lokale superbruger eller administrator og siger, jeg vil gerne have oprettet et fag og tilknyttet mig og mine elever i det her fag, så man så kan arbejde med det der. Så nogle steder synes man, at det giver for meget anarki, hvis alle lærere har lov til at oprette fag, og andre steder, så lægger man det ud til dem og vedtager nogle politikere om, hvad man gør og hvad man ikke gør med hensyn til navngivning og den slags ting. Ja, der er lige en, der nævner det der med, at du talte om, at du har erfaring for det der med at skjule dine PowerPoints for eleverne, eller det der med at vælge, hvornår skal de være synlige eller ikke synlige. Ja. Hvordan gør du det? Ja, det gør jeg sådan set nemmest ved at gå over i ressourcer.
der kan jeg her enten på mappeniveau eller gå ned i selve materialet. Og så kan jeg sige det her, om den er aktiv, ja, nej. Det betyder altså, om den er synlig for eleverne, eller om den ikke er. Og så kan jeg så over i blyanten her, der kan jeg så også gå ind og bestemme. Nu fik jeg lige klikket mig ind. Jeg kan i blyanten, nu skal vi lige se. Jeg siger nej, den skal ikke være synlig. Driller mig lige lidt, og så klikker vi på blyanten. Okay. Så kan jeg i indstillingerne bestemme, hvornår at den skal være synlig for eleverne. Ja. Det kan jeg gøre herinde. Ja, planlagt synlighed, det var det, jeg gerne ville vise. Så kan jeg bestemme, hvilken dato skal det så være synligt på. Yes. Så der er nogen, der spørger, en, der spørger til, om det er rigtigt forstået, hvis man selv opretter fag. Kommer det, man lægger ind, så ind i ugeplanen? Hvis det er i forbindelse med skoleintra, og man har ugeplanen der, så vil det være de fag, der er oprettet via skemaet. De fag, når man laver en undervisningsplan, der kan man hive den ind i ugeplanen. Hvis man i ES Learning selv opretter sin egne fag, som ikke er oprettet via skemaet, så vil den ikke kunne snakke sammen med ugeplanen. Nej, okay. Ja. Hvis man nu får planlagt et helt skoleår her, ja. Og man gerne vil have flyttet det automatisk et år frem, således at for eksempel man har en 7. klasse, og næste år så går de så over i 8. Ja. Ja, hvordan kan man smart gøre det? Ja, altså den smarte måde er at gemme det som skabeloner. Man kan også basere det på et fag, man tidligere har arbejdet med. Så hvis jeg lige prøver at gå ud her. Har vi et, hvor der ikke er så meget på? Jeg tror ikke, der er så meget inde i det her. Hvis jeg så går i mere og ind i indstillinger og funktioner og egenskaber for fag, så kan jeg gå herop og sige i den her knap med de tre prikker på, så kan jeg sige anvend skabelon. Og så kan jeg finde enten en skabelon, som er blevet lavet af teamet, som et skabelonfag, hvor man siger, det her fag det har status af at være et masterforløb eller et skabelonfag, så kan man bruge det hver gang. Men det kan også være fag, man bare selv har været tilmeldt tidligere, så kan man gå ind og finde det. Og så kan jeg sige, jeg vil gerne basere hele det her forløb, det vil jeg gerne basere på det her. Og så kan man sige, ryd alle datoer, og så kan man sige, nu skal den arve alle planer med alt materiale og hele muligheden over i det nye fag. Og så ligger det hele klar til en, så det eneste, man skal gøre, det er måske bytte lidt rundt på rækkefølgen, så det passer til skemaet, og så sætte nogle nye datoer på. Og så er man sådan set klar til at undervise med det samme forløb igen, hvis det skulle være. Som regel har man altid lidt ændringer, men det er jo rigtig rart, at man har hele grundstrukturen liggende klar, sådan så man bare kan fokusere på nogle enkelte ting, man gerne vil ændre. Ja, det var så i forhold til at planlægge næste års skoleår, ja. Du nævnte nu lige, der er nogen, der spørger lidt fortsat til det der med ugeplan. Altså, det kan jo være mange ting, og du nævnte skoleintra, men det er jo fordi, at i skoleintra, der ligger et learning også, som en, man kan tilgå det der. Ja. Men hvis man ellers arbejder med ugeplaner, og som lærer, så kan man jo vise det via en kalender, eller hvor er det, hvor kan eleven se lektier for ugen, for eksempel? Ja, hvis nu man går i gymnasiet eller et eller andet. Ja, ja, ja. Jamen altså der vil det jo så være på fagforsiden her. Nu skal jeg lige dele min skærm her igen. Sådan der. Så når og jeg skal lige skifte til elevvisningen også her.
Øjeblik. Jeg har lige rigtig mange vinduer, der ligger hen over hinanden her. Vi skal lige skifte tilbage til Anna her og gå ind på starttiden. Så det vil sige, når hun er logget ind, det sker jo typisk via skolens administrative login, eller det kunne være via et underlogin eller noget, så er det her typisk starttiden, som man kommer ind på, sådan, så man har et overblik over sine fag, og man kan se, hvad man... at der er nogle opgaver, der ligger klar til en. Det kan man se på sådan forskellige måder, så man kan se det også som sådan en oversigt, hvor det er en stream, ligesom hvor det seneste aktiviteter på de fag, man er tilknyttet. Og så herover i højre side, der har jeg et overblik over, hvad der ligger opgaver, og hvis der er nogle opgaver, hvor jeg er kommet bagud med det. Og så er der de skoler, der har knyttet deres its learning installation op til skemaet. Så har de også nogle muligheder her for at se deres skema. Og nu skal jeg lige se, om jeg kunne... jo, der er der en. Hvis der ligger en plan, der er forbundet til en skemabrik, så vil eleven kunne blot klikke på skemabrikken, og så se, hvad er det egentlig for noget materiale, vi skal arbejde med. Og hvis der er lektier, så vil det også stå her. Sådan så de kan komme direkte ind i undervisningsmaterialet for i dag. Og så vil de kunne enten klikke direkte på opgaven, eller gå ind i planer i det konkrete fag, og så se, hvad det går ud på. Så det er en hurtig genvej. Det kræver, at skolen har forbundet its learning til skemaet. Men det er der flere, der gør. Blandt andet alle professionshøjskolerne, eller næsten alle professionshøjskolerne, der bruger its learning, de har forbundet det til deres skemasystem, sådan så at de studerende kan gå ind og se på det på den måde. Og vi er også ved at få flere interesserede erhvervsskole- og ungdomsuddannelser til at bruge den funktion, altså at forbinde skemaet til its learning's kalender, og på den måde gør det meget nemt for eleverne at se, hvilke lektier de har i forbindelse med skemaet. Ja, og typisk, Elberling, så er man jo flere lærere, der arbejder sammen. Ja. Og for eksempel, man kan være flere ind over et forløb, og så har behov for, at der er flere, der lægger opgaver op. Ja. Kan man det? Det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Så man kan se herover i deltagerlisten, og nu er jeg lige logget på som... Der var læreren her. Så når jeg går ind i et fag og ind i deltager, så har jeg muligheden for her at tilføje kollegaer på. Det kan også være, at det er sat op allerede fra det studieadministrative system, at hvis der er flere lærere på, at de er koblet på faget med det samme. Det er lidt forskelligt fra skole til skole, hvordan det fungerer. Men her har jeg i hvert fald muligheden for at kunne tilknytte kollegaer, så vi kan samarbejde om et fag. Og jeg har prøvet, da jeg selv underviste i det, der har jeg prøvet, at vi sad 5 lærere samtidig og arbejdede med det her planlægningsværktøj, så vi bare blev enige om, okay, men du tager de her 2 emner, og jeg tager de næste emner, og så videre. Og så byggede vi det op, så sad vi simpelthen samtidig og arbejdede i det samme fag. Så det kan godt lade sig gøre, og være flere om det samme. Nu viste du den der skabelon, altså når man går ind og planlægger et skoleår. Men hvad med, hvis man nu er startet i det her skoleår, men gerne vil se noget, man lavede sidste år? Både som lærer og elev. Er der mulighed for det? Godt. Ja, godt spørgsmål. ja, men det er der. Normalt er det så sådan, at når man er færdig med et semester eller et år, så de fag, der ikke længere er aktuelle, de bliver arkiveret. Så de bliver ikke slettet, men de bliver bare gemt lidt af vejen. Så måden, jeg gør det på, det er ved at gå op i fag, og så sige alle fag. Og så kan jeg se her, så laver den en oversigt over alle de aktive fag. Men hvis jeg går heroppe i menuen her, hvor der står vis aktiv, så kan jeg sige vis arkiveret fag. Og så kan jeg gå ind i de gamle fag, jeg måtte have undervist i.
Det er ikke længere muligt at aflevere opgaver og den slags ting, arbejde i det. Så skal man ophæve arkiveringen. Men man kan godt gå tilbage og se, hvad det egentlig er, man har arbejdet med. Og det samme kan eleverne. De kan altså gå tilbage til tidligere år og sige, hvad var det egentlig, vi blev undervist i? Hvad var det egentlig, det gik ud på? Så det er jo særlig godt i forbindelse med en eksamen. Så altså, typisk så har et learning jo en forbindelse til et studieadministrativt system, og når de så sidder og sletter et fag, fordi nu det er ikke aktuelt mere, så bliver det altså ikke slettet over et learning, så bliver det bare arkiveret, så man stadig kan gå tilbage. Og så kunne man i princippet klikke på et og sige ophæve arkiveringen, hvis det er sket med en fejl eksempelvis. Ja. Ja, der er nogen, der spørger til, hvor man finder opgaveværktøjerne, eller man kan sige, hvor får man hjælp til at finde rundt i, hvad et learning kan egentlig. Så det er lidt to spørgsmål, men vi kan starte med, hvor finder man, det var i starten, der viste du, hvor er værktøjerne. Ja, så når man går ind i et fag, så er den måde, vi anbefaler, man gør det på. Og vi kan lige starte med, den nemmeste måde at gøre det på, det er ved at gå herop i den grønne knap og sige tilføj, og så kan man tilføje en opgave. Men det kan hurtigt skabe lidt rod i systemet, hvis man blot gør det her. Så vores anbefaling er, at man altså starter med at bruge planlægningsværktøjet, så man får bygget et forløb op, og så knytter opgaverne til det inde i her. Så hvis jeg åbner sådan et forløb her, så kan jeg se, at jeg har planlagt det i dag 1, dag 2 osv., og så kan jeg gå herover og så sige tilføj, og så har jeg muligheden for at tilføje en afleveringsopgave eller en arbejdsopgave, side osv. Hvis jeg gerne vil se nogle flere værktøjer, så kan jeg gå herned og sige vis alle. Og så kan jeg scrolle ned her, og der kan jeg se en hel masse gode værktøjer, der ligger, så man kan lave en brugerundersøgelse og en tilmelding og diskussionsværktøjer, testopgaver osv. Så der ligger alle opgaverne sådan set til rådighed her. Ja, og i den forbindelse, der så jeg, der havde du noget, der hedder læringssti. Ja, det vil jeg utrolig gerne tale om. Så jeg vil lige finde det frem omkring læringsstier. Et øjeblik. Så det vi jo, altså det man kan sige, det, vi har muligheden for, at man kan lave, som vi så før, en simpel læringssti ved, at det er planlægningsværktøjet, som styrer det. Så når man har sat en dato på en plan, så vil den automatisk lave en startknap for eleverne, så de kan bladre sig gennem materialet. Men vi kan også lave en mere styret læringssti, og for det er en læringssti, der er adaptiv og betinget. Det vil sige, at den er betinget på den måde, at man skal gå igennem et forløb, som læreren har besluttet, hvilken rækkefølge det skal være i, og man skal løse opgaverne i en bestemt rækkefølge. Og så giver det også god mening, at man har nogle tests ind imellem. Og det er så der, hvor den bliver adaptiv, fordi alt afhænger af, hvordan du svarer på den her test, så kan du blive sendt i forskellige retninger. Og når vi lige sådan starter med at se på testværktøjet, så er det ikke bare multiple choice test, man kan lave her, men jeg har altså også muligheden for at sætte billeder sammen, eller tekst på nogle billeder. Jeg kan sætte nogle bokse op, så jeg kan sætte noget i en bestemt rækkefølge. Det er næsten ligegyldigt, hvad man underviser i, så er der altid noget med, at man skal lære at sætte ting i en bestemt rækkefølge. Så det kunne være billeder eller tekst, man sætter i en bestemt rækkefølge. Og så kan det selvfølgelig også være traditionelt multiple choice spørgsmål. Men man bør sætte testen op for, at det her skal fungere ordentligt, så skal man sætte den op til, at den er selvrettende. Altså i et learning er det muligt, at man både kan lave en test, hvor at du som lærer skal gå ind og rette dem, men hvis man sætter dem op til, at de er selvrettende, så har man muligheden for i en læringssti, at eleverne selv kan sidde selvstændigt og arbejde med et forløb, og alt afhængig af, hvor godt de svarer på de her tests, så bliver de sendt i forskellige retninger. Så det skal vi lige se på.
det der også kan være anbefalesværdigt, når man laver sådan en læringsstil, det er, at man arbejder med sideværktøjet, til når man ligesom skal forklare om noget. Så kan man lave sådan en slags meget simpel hjemmeside, hvor man laver nogle indholdsblokke, og dem kan man sådan bytte lidt rundt på, og sætte det op, sådan så man har en pæn side, der forklarer om et eller andet. Og her kan man også indlejre YouTube-videoer, som bliver afspillet herinde i. Så ved at klikke på den her blyant, så er der en knap, der hedder indlejre, og så kan man lægge et YouTube-link ind der. Så kan man på den måde lave nogle spændende sider. Har man lidt travlt, så kan man altså også blot nøjes med at lægge pdf'er ind til at forklare noget. Men for at lave læringsstilen, der giver mening, så skal vi ligesom have nogle sider, der forklarer om et eller andet, og så skal vi have nogle test, som tjekker, om eleverne har forstået det, og så sende dem i forskellige retninger. Og alt det materiale, det skal man altså have klar først, før man går i gang med at lave læringsstilen. Så hvis vi lige sådan ser på, hvordan man kan lave sådan en læringsstil. Nu er jeg som lærer inde i en plan, og så siger jeg tilføj til det. Og så går jeg ned der og siger vis alle, og så går jeg ned og finder den her læringsstil. Og så kan jeg så gå ind og give læringsstilen et navn. Og så kan jeg begynde at tilføje mine ressourcer. Og det er så dem, jeg skal have klar på forhånd. Så der går jeg ned i mit fag og finder det materiale, jeg gerne vil bruge. Så har jeg en side her, der forklarer om Kina-handlen eksempelvis. Og så har jeg noget, en lille test, jeg lægger ind. Og så kan jeg sådan fortsætte med at lægge materiale ind. Når jeg så har gjort det, så kan jeg så bestemme, hvad skal der ske, når man arbejder med testen. Så kunne jeg så sige her, jamen hvis eleven svarer på 75% rigtigt på spørgsmålene, så skal de gå videre til trin 4, eller så skal de gå til trin 3, hvor jeg forklarer noget mere om Kina-handlen, måske på en anden måde. Og så kan jeg sætte den op til, at de så også skal lave en, at de skal komme med et bidrag i et diskussionsforum ind i kategorier. Og i en opgave, der kan jeg bestemme, om de skal have lov at gå videre, når de har sendt opgaven, eller når jeg har godkendt opgaven. Så der kan jeg sætte nogle forskellige kriterier op, og så til sidst fuldføre stien og gøre den synlig. Ja. Vi skal lige se en anden måde, man kan gøre det på også. Og det er ved simpelthen at gå ind i ressourcer. Hvis man så har lavet en mappe, hvor man har lagt alt materialet klar ind i mappen, så kan jeg gøre det på den her måde. Jeg går ind i ressourcer og finder den mappe, hvor jeg har tilrettelagt alt materialet. Og så kan jeg simpelthen gå op i den her knap i hjørnet med de tre prikker på, og så sige opret læringsstil, og vupti, så har den lavet en læringsstil. Så er det ikke sikkert, at det ligger i den rigtige rækkefølge, men så kan jeg lige trække og slippe i materialet herude i højre side. Så kan jeg trække det ned i den rigtige rækkefølge, og så efterfølgende sætte kriterierne op for, hvad der skal til i den her test, for at man enten bliver sendt videre, eller hvad det nu måtte være. Og så kan jeg lave mappen, eller hvad hedder det, læringsstilen tilbage til en normal mappe igen, hvis jeg ønsker det. Det man skal være opmærksom på, det er, når materialet har lagt sig ind, eller når man har lagt det ind i en læringsstil, så kan man ikke længere tilgå det andre steder fra. Man skal igennem læringsstilen for at kunne arbejde med materialet. Så har I brug for materialet igen i andre sammenhæng, så kan man altså gå op i den der knap med de tre prikker på, og så sige opret normal mappe, og så vil den genskabe materialet i en almindelig mappe. Og hvis vi så lige ser på, hvordan ser det så ud som elev, så går Kasper, han går ind i planen her og finder sin læringsstil, og så trykker han start for læringsstilen, og så er der en side her, der forklarer om noget, hvor jeg har lagt noget tekst ind og nogle videoer, og når der er gået et lille stykke tid, så får han sådan en knap frem, der hedder fortsæt, og så kan han gå ind og eksempelvis svare en test. Og hvis I lægger mærke til op i venstre hjørne, så har han slået streg over den første ressource, han gennemgik, og gået videre til den næste, sådan så han kan se, hvor langt han er nået, og han kan også godt gå tilbage igen, hvis der var noget, han gerne lige vil se igen. Og så her, der skal han så komme med et indlæg i diskussionsforummet, og han får ikke lov at komme videre, før han har kommet med det her indlæg i diskussionsforummet.
Så kan han så, hvis der ikke er en tråd i forvejen, starte ny. Og du kan som lærer have oprettet nogle kategorier på forhånd, de skal bruge til at svare i, hvad det egentlig det handler om det her. Og det kan både være tekst, men det kunne også godt være lydfiler eksempelvis, eller han sætter den til at optage, så han kommer med sit indlæg som lydfil eller som videofil i stedet for. Så på den måde er der masser af muligheder, og det er jo et rigtigt e-learningsværktøj, det her læringssti, så det er jo oplagt at bruge i disse tider, men det er jo altså også super godt at bruge til undervisningsdifferentiering, flip learning og blended learning, at eleverne kan sidde og arbejde i deres eget tempo med materialet. Både de elever, som måske har lidt svært, men også udfordrer de elever, som klarer sig rigtig godt, at de kan sidde og arbejde selvstændigt i sådan et forløb, man har bygget op. Og selvfølgelig så bruger man noget tid og noget forberedelsestid på at bygge sådan noget her op. Men har man lavet nogle test eksempelvis, så kan man låne spørgsmål fra et testværktøj til et andet. Og på den måde få bygget flere test op. Og jo flere man har, jo hurtigere går det med at få bygget nye test op. Og lige sådan med læringsstierne, så kan man med fordel også samarbejde med sine kollegaer om at få bygget både test- og læringsstier op, og lade sig inspirere hinanden. Jeg vil også anbefale at lade sig inspirere hinanden i forhold til, altså selvom man ikke underviser de samme fag, så selve metodikken kan man have masser af glæde af at blive inspireret af. Ja. Ja. Så er det, om der var nogle flere spørgsmål her. Der er lidt opfølgning på det du lige har gennemgået. Ja. For eksempel om, altså inden i en læringssti, hvis man ikke lige skal arbejde i dokumenter, enten Office eller Google. Er der et tekstbehandlingsprogram, en editor eller noget, man hurtigt kan tilgå i et learning? Ja. Det er der. Altså dels så har vi det, der hedder Office Online, sådan så at man ikke behøver at have Office installeret for at få det til at virke. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kunne vise det rigtige øjeblik. Så hvis jeg er inde i en plan her, så har jeg muligheden for her, når jeg går ind og siger vis alle, så kan jeg altså oprette en PowerPoint eller et Word-dokument, selvom jeg ikke har Office 365 installeret. Og derudover så alle vores andre værktøjer, de indeholder sådan en editor, hvor jeg kan skrive i formateret tekst, sætte farver på det og så videre. Og så har jeg altså også nogle små smarte features her. Her talte jeg blandt andet om, hvordan man indlejer en YouTube-video. Den hedder integrerhed. Den her lille knap her, når jeg klikker på den, så kan jeg sætte en YouTube-video ind i det her felt, sådan så den bliver afspillet ind i et learning, uden at man skal sende eleverne ud og blive fristet af alle mulige andre videoer. Og jeg kan tænde for min mikrofon her, eller mit eget webcam, og indtale et eller andet her. Så jeg har en masse muligheder her i editoren. Og denne her editor, den går igennem i stort set alle vores værktøjer. Om det er en arbejdsopgave eller afleveringsopgave eller hvad det nu måtte være, så går den her editor igen. Ja. Ja, vi har kun 5 minutter tilbage, Elberling, så det kan være, at vi skal åbne op for spørgsmål. Mm. Og det gør man ved at vil lige forklare, hvordan man gør det. Ja, altså hvis man klikker på den her participants, så er der en, der hedder raise hand, så kommer der sådan en lille blå hånd frem. Og så kan man tænde på mikrofonen, og det kan man også gøre ved at holde space-knappen nede, når man taler. Ja. Ja. Der er en, der spørger til, om man kan se, om eleverne kan se hinandens besvarelser, og om de kan give hinanden feedback. Ja. Det kan læreren styre, om de skal have mulighed for, så man kan lave en afleveringsopgave, hvor man siger, at her der er 3 eller 5, der skal give hinanden feedback på de her opgaver. Og så når de har afleveret deres egen, så bliver de så bedt om at give feedback på andres opgaver. Så det, det,
peer assessment, kalder vi det, eller elev-til-elev feedback. Ligesådan kan man også sætte den op til, at de skal give en vurdering af deres egen præstation i det. Og så er der Alice her, der har et spørgsmål. Jeg vil bare høre, om der er mulighed for oplæsningsværktøjer på alle de her tekster, I har. Ja, altså der er noget på vej snart. Det er Microsofts teknik, vi kommer til at bruge, der hedder forenklet læser, eller på engelsk immersive reader, sådan så at det tekst, der står derinde, at det kan blive læst op, og hvor den markerer med teksten, og hvis du sætter musen henover, så vil den også ofte komme med et lille symbol. Så hvis der står and, og du sætter musen henover, så vil den vise en lille tegning af en and. Så det er, der bruger vi simpelthen Microsofts metode til det. Så vi har en forventning om, at det kommer i løbet af et par måneder, en indsløring. Til næste skoleår, så er det fint. Ja. Tak skal du have. Elberling, der er en del, der gerne vil vide, hvor de kan finde nogle videoer, som gennemgår mere forenklet kort nogle af de her værktøjer, vi har i e-learning. Ja. Nogle tutorials. Yes, og der har vi jo alle steder den her værende YouTube til det, og det vil jeg lige vise. For så hvis I går ind på YouTube og søger på e-learning, ikke e-learning Danmark, men bare e-learning, så vil I her kunne se en hel masse videoer på engelsk, tysk, norsk. Jeg ved ikke, hvor mange der vil have dem på finsk, men hvis jeg går længere ned her, så har vi også de danske tutorials, hvor jeg og mine kollegaer har lavet en hel masse små videoer. De er typisk sådan mellem 3 og 6 minutter lange. De her, der er nogen, der er også helt ned på 1 minut, der lige forklarer om enkelte features. Så det vil jeg varmt anbefale at gå herhen og se nogle af de her videoer. Ja. Ja. Vi skal jo så lige sige også, at efter påske, der holder vi tilsvarende nogle webinarer, både for dem af jer, som arbejder i grundskoleregi, men også for dem af jer, der er på ungdomsuddannelserne. Og vi vil lave webinar den 16. og den 22. kl. 2 om eftermiddagen, for dem af jer, der er i grundskolen. Og den 20. og 23. kl. 2 om eftermiddagen, ligeledes for ungdomsuddannelserne. Og det handler altså om altså, at komme godt i gang med fjernundervisning. Så der kan man også se med. Ja, er der nogle ting, du vil sige her afslutningsvis, Philip? Nej, jeg synes, jeg har snakket så meget. Ja. Men jeg håber da bare, at I har fået noget ud af det, og så har vi optaget hele den her session, så vi vil lægge den ud, så hvis der var noget, I missede, jeg talte om. Eller hvis I synes, der er nogle af jeres kollegaer, der skulle kunne se det, så kan I se optagelse af hele den her session. Men ellers så vil jeg takke af for nu. Ja, skal vi blive hængt lidt i chatten? Ja, vi hænger lidt i chatten. De næste 10 minutter, så kan man stille spørgsmål herinde i chatten. Så slukker jeg for mikrofon og video. Men så kan I stadigvæk skrive og stille spørgsmål til det her. Men tak for det, Philip. Vi siger tak for nu. Ja, hej.